Hej alle sammen og velkommen tilbage til min kanal og hjertelig velkommen til denne her video. I dag der har jeg en goodiebox video på programmet. Det bliver igen en unboxing, fordi jeg synes de er mega fede at se når det sådan unboxet, så jeg ikke ved hvad der er i. Så jeg tænker egentlig bare at vi skal komme i gang. Den er ret tung i den her måned, så der må være nogle tunge sager i. Jeg blev sådan helt overrasket da jeg skulle have den. Have den ud af den der ting, fordi normalt så plejer den ikke at være så tung. Men i hvert fald vil jeg bare lige pakke den op her. Hvis jeg kan finde det. Det kunne jeg ikke. Hold da op. Den er da godt nok irriterende i dag. Sådan der. Måske bare mig, der skal gøre det ordentligt fra start af. Så lad os her. Okay, der er simpelthen et... Nå ja! Det er jo selvfølgelig rigtigt nok, det er marts. Okay, det havde jeg helt glemt, selvfølgelig er den... Det giver måske lidt mening, at den er tung, fordi at i denne måned er det nemlig Danish Beauty Award 2019 Goodiebox-prisen. Det havde jeg da helt glemt, det var marts måned. Ej, hvor fedt. Det glæder jeg mig til. Og jeg kan se, at denne her, den skal jeg have byttet ud med en af de andre æsker, fordi det er sådan en lidt pænere en. Den er vildt fin og forårsagtig, så den, det må jeg lige bagefter bytte den ud med en. Så jeg tager lige den her af. Der er selvfølgelig en slip på her, hvor der står, hvilken boks det er. Så den ryger også ind i pap. Og så tænker jeg, at vi bare skal trække den ud her. Og ej, den er helt forårsagtig, den er mega grøn. Papiret ligner det samme, og står selvfølgelig også Goodiebox-prisen 2019, som man kan gå ind og stemme på. Ej, det havde jeg helt glemt. Ej, jeg er sådan helt excited nu. Den lægger vi lige til siden, til hvis der er noget, vi ikke lige ved, hvad er. Nogle gange så er det lidt svært at læse sig frem på produktet. Og der er sådan noget virkelig forårsgrønt tissue paper. Jeg tager lige den her af. Og ligger ned her ved siden af. Og så kommer jeg lige til at larme lidt, så det tror jeg nok lige at klippe af. Nå, den er slet ikke sat fast. Hold da op, ja. Så kan jeg godt forstå, at den er tung. Nå. Skal vi starte med noget her, som er en stor ting. Det er... Åh, jeg hader det her mærkes navn, for jeg kan simpelthen ikke udtale det. Lige meget. Som altid vil jeg skrive det ned i, hvad hedder det nu, beskrivelsesboksen. Hero Age Defined HP Salute nummer 2. All Skin Types for Face Body. For Face and Body. Hvad er det her? Den er fri for alt muligt. Parabener, silikone, dyr... Den er faktisk, det er meget, der ikke er i, den er zero everything, nærmest. Lad mig se her, pH, det hører du måske en masse om kemitime, men det er også en afgørende faktor for sund hud. Kan man gøres innovativ. Hero pH Salute 2 bringer balance i regnskabet og huden ved at genopbygge den naturligt beskyttende barriere ved efter kontakt med vand. Denne vaskeægte held sørger for, at huden har de bedste forudsætninger for heling på kroppen, i ansigtet eller i hovedbunden. Brug som det første efter badet, ansigtsrens eller hårvask. Okay, spændende. Det er sådan en alt i én ting. Ja. Så må jeg lige finde ud af, hvad jeg har lyst til at bruge den på, fordi der står først efter, brug det som det første efter badet, så som sådan en body lotion, tænker jeg, efter ansigtsrens, som sådan serum måske, eller i stedet for serum, eller skin tonic måske, i stedet for skin tonic. Nu bruger jeg ikke selv skin tonic, eller hårvask. Det kunne være, man skulle prøve den her efter ansigtsrens. Det bliver spændende at se, hvad jeg kommer til at bruge den som. Ja. Hold kæft, jeg tager alt i dag. Jeg så ikke
på den, hvad de andre ting var, fordi at jeg tænker, vi dykker ned i den. Og lad os tage sådan en ting her fra Sandstone. Okay, ja. Mascara Intense er en mascara. Det behøver jeg ikke at læse på. Jeg ved godt, hvad en mascara er. Men jeg har aldrig prøvet noget fra Sandstone, så det bliver da, det bliver da dejligt at prøve sådan en ting. Lad os tage noget af det næste, som er rundt der. Draco Blood Cleansing Water. Ah, så kan jeg bruge den. Jeg er jo glad for micellar water. Men så kan jeg bruge den her som make-up fjerner. Kan man ikke det? Skal vi lige gå ind og læse om den. Rens og gennemfugt din hud med Rudidær. Denne cleansing water fjerner make-up, snavs og bekæmper tør hud. Yes, jeg kan bruge den som, som make-up fjerner. Jeg har faktisk lige købt en fra Nivea, men den kan jeg jo så bare gemme, fordi jeg vil da vildt gerne prøve den her. Jeg har hørt så meget om det her mærke i forskellige masker og alt muligt, så der har faktisk været noget med for det her mærke før. Så, og det har jeg heller ikke haft prøvet endnu, så det glæder mig da i hvert fald til at prøve. Hvis vi så tager det næste her, som er Ren Everclaim Global Protection Day Cream. Ah, det er en dagcreme. Skal jeg lige læse om den, fordi der står ikke så meget om den her. Der står Ren Clean Skin her. Denne skønne dagcreme for Ren Clean Skincare byder på fugt og beskytter til selv sensitiv hud. Er designet til at efterlade huden beroligende, lindrede, cremen rig på antioxidanter og indeholder havtorne bærsolie, sol. Bærolie og kamilleolie, der er kendt for dens plejende og fugtgivende egenskaber. Masserer cremen ind i huden på halsen og... Nej, okay, den kan jeg selvfølgelig prøve nu, fordi jeg har lige købt ny, dagcreme og natcreme. Men jeg har fået taget det i brug. men jeg har til at stå herinde på mit make-up-bord, fordi at jeg skal lave et haul. Ja, i slutningen af måneden, så derfor er det stået herinde. Så jeg kan jo stille den her ud på mit badeværelse og teste den, mens jeg tester nogle af de andre ting her, fordi ellers så kan man jo ikke være med i afstemningen, for eksempel. Det synes jeg altid har været rigtig dejligt at være med i den. Det er sådan lidt sjovt, så har man lidt indflydelse. men ja, der er to ting tilbage her. Den ene er også sådan en stor, tyk ting her. Og det er en shower gel fra Rituals. Rituals of Happy Buddha. Jeg synes altid, de har sådan nogle sjove navne og sådan nogle sjove dufte. Åh, den dufter godt. Åh, den dufter... Okay, nu har jeg aldrig været i et tempel, men jeg synes, den dufter sådan lidt sweet orange og et eller andet. Sætter af. Jeg kan simpelthen ikke... Se det, fordi det er orange på orange. Men i hvert fald, så er det sådan en shower gel. Jeg har prøvet deres både. Jeg har prøvet en masse ting fra Rituals før, og det er altid lækkert. Men jeg synes, den her duft, den, som jeg sagde, nu har jeg ikke været i et tempel, men når jeg tænker på den, så dufter den sådan lidt tempelagtigt. Det er sådan... Meget mærkeligt, når man ikke har været sådan et sted før. Men man kender ikke det der med, hvis man dufter til noget, men så kommer man til at forbinde det med noget andet. Ikke nødvendigvis en duft, man sådan kender, men man kommer til at forbinde det med et eller andet op i ens hoved. Jeg synes, det dufter sådan meget blomster, og hvad jeg har set, så er der meget sådan blomster udenomkring templer, så det er måske derfor. Den dufter bare sådan lidt let. Jeg synes ikke rigtigt, den dufter orange. Eller hvad hedder noget orange? Hvad hedder sådan noget appelsin på dansk? Det synes jeg ikke rigtig, den dufter af, men den skal jeg nok komme til at bruge også. Så de her ting, de ryger dig i hvert fald ind ud på badeværelset. Måske ikke lige mascaraen. Den får lov til at blive herinde, fordi ellers glemmer jeg den. Og det sidste ting, det er en Gush Growing Serum. Secret for Long Lashes. Yes. Den står der heller ikke så meget om, så vi... Jeg tager lige sådan en her. Byd velkommen til det bedste udgave af din Viva Growth Serum fra Gush Copenhagen Sørger og Plejer til din vipper.
Så de får mere fylde. Produktet indeholder et eller andet, jeg ikke kan læse. Og noget andet, jeg heller ikke kan læse. Det er nogle ingredienser i hvert fald. Det er meget mærkeligt skrevet. Som måske lyder indviklet, men egentlig er det bare navne på dine nye bedste venner til længere tykkere vipper ved daglig brug. Påfølgende på rene øjne langs den øvre vippekant om aftenen, så dit nye vippeguff kan virke natten over. Okay. Og så står der står også noget herinde, som er sådan noget, hos Goodieboks tror vi, at det er bedre. Blablabla. Igen i år løber Danish Beauty Awards af staben, og vi er stolte over at have vores egen pris. Og så står der sådan, hvor man kan gå ind og stemme hende. Så, det var i hvert fald alt. Nu er den tom. Det var sgu da irriterende, at den blev ved med at falde ned. Nu er den i hvert fald tom, og jeg vil stille de her ting ud på badeværelset, så jeg kan teste dem af og være med i afstemningen. Jeg synes, det er hyggeligt, de har deres egen pris, og jeg synes, det er fedt, at det ikke kun er sådan nogle, hvad hedder sådan noget, altså sådan nogen, der lever af makeup og sådan noget. Altså jeg synes det er fedt, at helt almindelige mennesker, der faktisk også, altså produkterne henvender sig til alle, hvad kan man sige, alle mennesker. Så derfor så synes jeg, at det er rigtig fedt, når de laver sådan en pris, hvor at det er for eksempel Goodiebox-brugere, der kan få lov til det, som er helt almindelige mennesker, der ikke har forstand på noget som helst med ingredienser eller hvordan tingene virker. Altså det, man kan være helt grøn inden for det og stadig have sin mening om produkterne er gode eller ej. Det synes jeg er vildt fedt, at almindelige mennesker ligesom også får en del af kagen, hvis man kan sige det sådan. Så det glæder jeg mig i hvert fald til, og de ryger som sagt, som jeg har sagt 2-3 gange nu, ud på badeværelset og ind de forskellige steder, så jeg husker dem. Og ellers så er der ikke så meget andet end at sige, at I må huske at give videoen en like, hvis I kunne lide den. Skriv en kommentar og subscribe til kanalen. Det vil gøre mig rigtig, rigtig glad, og det vil i hvert fald støtte mig lidt. Ellers så må I egentlig have det rigtig godt til at se igen. Hej.